Jeres elevrepræsentant Marinette vil nu dele spørgeskemaer ud til udfyldning vedrørende jeres fremtidige uddannelsesmuligheder. Totalt ubrugeligt. Jeg ved allerede, hvad jeg skal være, når jeg er færdig med skolen. Rig, for jeg er allerede rig. Og bærepigen bliver en bærepige. Eller bare et fjollehoved. Ja, et fjollehoved vil være lige noget for dig, Marinette Dupenchen. Hør her, Chloe. Folk formes af deres valg og hvad de beslutter at gøre med deres liv. Derfor beder jeg jer om at prøve at definere jer selv ved at tænke over, hvad I vil senere. Det handler ikke bare om jeres fremtidige karriere, men også om, hvad I vil i livet. Hvis nogen af jer endnu ikke er sikre på, hvad I vil lave, så afholdes Paris' karrieremesse her i weekenden forskellige steder rundt om i byen. Her kan I møde professionelle, der fortæller om deres karrierer. Det hæfte, som Marinette lige har delt ud, indeholder et kort over Paris, hvor alle karrierestandene er markeret. Hvad med superhelt? Tæller det som et job? Lad mig tilføje, at I aldrig bør lade omgivelserne bestemme jeres arbejde. I bør altid selv vælge jeres karriere, for resten kommer jeg selv til at være at finde ved velgørenhedsstanden som... The Owl! Jeres retfærdighedsopretholder! Vil du ikke fortsætte modelarbejdet? Det tror jeg ikke, Plak. Jeg gør det nu, fordi min far ønsker det, men nu indser jeg, at jeg ikke ved, hvad jeg ellers vil. Jeg har aldrig stillet mig selv det spørgsmål. Hvad tænker du om Cat Noir som karriere? Tja, eftersom Ladybug bliver ved med at dele mirakulusser ud til nye bager, så vil hun sikkert ikke behøve mig længere en dag. Bare rolig. Jeg vil altid være her for dig. Hey, hvis du vil, kunne vi endda åbne en ostebutik sammen. Forestil dig det lige. Plak og Cat Noirs fromagerie. Du kan ikke spise ost, hvis du gerne vil sælge det. Du har ret god pointe. Men med hvilket job kan man så komme til at spise ost? Lad os begynde med at besøge fødevarestanden. Kom så, Plak. Det er tid til at tænke på fremtiden. Sandt, Tiggy, mit liv er indviklet, men én ting er i det mindste enkel. Jeg ved, hvad jeg gerne vil. Det behøver jeg ikke at tage til Paris' karrieremesse for. Hvad er en karriere, kære vogter? Og tja, det er ens job. Noget virkelig vigtigt, som man laver, som giver ens liv mening. Så dit job er at være vogter for mirakuluserne? Nej, det er at være skoleelev. Overhovedet ikke. Det er at lave gaver til Adrian. Tja, Hun sagde noget vigtigt, som da hun byggede det store dukkehus for at skjule mirakelæsken. Eller da hun lavede alarmen til rummet her. Sikke et mesterværk. ja, jeg elsker at bygge, men... Det slet ikke. Det giver hendes liv mening at være forelsket i Adrian eller Luca. Det er hendes job. Luca er ham med gitaren, ikke? Hendes rigtige karriere er at være Ladybug og printe sit navn ind i historien med sine storslåede heltegerninger. Stille, Kwamir. Lad os lytte til vogteren. Marinette, hvad er den virkelig vigtige ting, der vil give dit liv mening? Jeg ved ikke længere. Jeg er åbenbart alligevel ikke så sikker på, hvad min karriere skal være. Så skulle du måske besøge et par stande på Paris' karrieremesse. Ja, måske, Tiggy. Velkommen til Det Mener Du Ikke. I dag sender vi direkte på Paris Karrieremesse, hvor jeg vil præsentere jer for de mest meningsløse job i verden. Og til at begynde med er her et helt perfekt eksempel. Ismanden André. Ismanden, man aldrig kan finde. Lad mig minde jer om, hvordan det er. André har ingen butik, ingen ved, hvor han er. Tager en evighed at finde ham, og det er ham, der bestemmer, hvilken slags is du skal have. Det mener du ikke, André. Giv mig én grund til, hvorfor jeg skulle jagte rundt efter dig, når jeg kan købe den is, jeg vil have i hvert supermarked. Tja, folk kommer ikke bare efter isen, når de finder mig. De kommer for at dele deres kærlighed og opleve et magisk øjeblik. Supermarkedet kan ikke det samme som mig. For forstår du, jeg skaber magiske øjeblikke. Du skaber magiske øjeblikke? Det mener du ikke! Det er ikke et rigtigt job! Du har ret, kære Alec. Det er ikke et job. Det er en karriere. Hey, du har fundet mig i dag. Jeg har en is lige til dig. Citron til den surhed, du viser ude på, og chokoladekanel til de søde drømme, der stadig lever inde i dig. En dag vil også du finde ud af, hvad du virkelig vil være. Stop! André, hvordan opdagede du, at dit job skulle være at lave is? Min kære Marinette, at være ismand er ikke et job. Jeg havde engang et job. Hver morgen stod jeg op og lavede noget, jeg ikke brød mig om at lave. Det eneste, jeg nød i løbet af min dag, var, når jeg kom hjem og udtænkte issmage, der passede til mit humør. Men ligesom is fortryllede min hverdag, kom jeg endda til at spekulere på, om ikke mit sande kald var at prøve også at fortrylle andre menneskers liv.
Det er, hvad en virkelig succesfuld karriere er. En blanding af smage, hvad man kan, hvad man elsker og hvad man kan give andre. Jordbær og kirsebær til den ubeslutsomme dame, pistache og pekannød til den klarsynede unge mand. Hvem? Hvilken ung mand? Halløj, Marinette. Luca! Faktisk så er Luca og jeg bare... Venner. Vi er bare venner. Man behøver ikke nødvendigvis være forelsket for at nyde sin egen skefuld magi. Ha' en god dag, Ha' en god André. dag. Jeg er overrasket over at se dig her. Jeg troede allerede, du vidste, hvilken karriere du skulle have. Det er sandt. Jeg har ansvaret for min skolestand, hvor jeg fortæller folk om at være strenge instrumentbygger. Og hvad med dig, Marinette? Hvorfor er du her? Er du ikke godt på vej til at blive en succesfuld modedesigner? Jeg ved det ikke længere. Der er så mange karrierer, der interesserer mig i modeverdenen. Syning, dekoration. Du skal være glad for, at du allerede ved præcis, hvad du vil. Jeg lytter bare til min indre stemme. Det her er det første instrument, jeg selv har bygget. Det tog mig 2 år. Wow. 2 hele år for at bygge én guitar, når man kan downloade en app på 2 sekunder på sin telefon. Endnu et meningsløst job. Det mener du ikke? Kom med mig. Musikinstrumenter fylder rummet, og rummet fylder instrumenterne. Det vil ingen telefon i verden nogensinde kunne. Stop! Stop! Igen? Wow. Du har i hvert fald talent for at finde de rette ord på det rette tidspunkt. Adrian. Tja, for det meste. Nej, Adrian. Han står bag dig, Marinette. Hvor langt væk er han? Har han allerede set mig? Du har stadig ikke fortalt ham, hvad du føler for ham, vel? Tja, ikke... Hov, han ser trist ud. Bare endnu en grund til, at vi bør tale med ham. Er der noget galt, Adrian? Jeg har bare været rundt ved alle standen i Paris' karrieremesse, og jeg ved stadig ikke, hvad jeg vil lave. Hvis jeg ikke finder ud af det, beslutter min far det bare for mig igen. Jeg har altid tænkt, at modelarbejde ikke var din sande indre musik. Jeg har troet, det ville gøre det helt enkelt. At jeg ville være tilfreds med at gøre, som min far ønskede. Som dig, Luca, der besluttede at blive musiker ligesom din far. Eller dig, Marinette. Du har altid vidst, du gerne ville være modedesigner. Men faktisk... Er det meget mere indviklet? Jeg vil ikke være rockstjerne som min far. Jeg laver musik, men det er ikke min karriere. Det er bare mig. Det, jeg gerne vil, er at få andre mennesker til at føle den musik. Det er derfor, jeg gerne vil være strenge instrumentbygger. For at bygge instrumenter, så folk kan skabe følelser med dem. Det føles som om, jeg altid vil prøve nye ting. Men med de ting, jeg gerne vil, de ting, jeg glemmer at gøre, og de ting, jeg bare skal gøre, bliver det for meget. Og jeg ved det ikke. Min far arrangerer det hele for mig. Men hvis jeg tænker over, hvad jeg rent faktisk gerne vil... Intet. Min hjerne er tom. Jeg er helt på bar bund. Der findes ikke én måde at blive Marinette eller Adrian på. For at finde ud af, hvem I er, må I bare lære at lytte til jeres indre melodi. Din indre musik, Marinette, i det her øjeblik, er lidt som et brassband, hvor alle instrumenterne spiller hver deres stykke. Jeg forstår godt, hvorfor du er forvirret. Men hvis du lytter lidt nærmere efter, så er musikken fra dit band virkelig smuk. Du skal bare bruge lidt tid til at forstå den. Din musik, Adrian, lyder som om den bliver forstyrret af nogen, der spiller et trist klaverstykke. Men din sande melodi er meget gladere. Rimelig rock'n'roll, faktisk. I to vil med tiden finde, hvad der allerede er foran jer, men som I endnu ikke kan høre tydeligt. Bare lad melodien flyde. Hvem i alverden vil forklæde sig med sådan en latterlig falsk frisyre? Ludvig den 14. regeringstid er over. Det mener du ikke?
En paryk er aldrig en forklædning her. Tværtimod er den altid meget afslørende. Da jeg var barn, havde jeg rigtig langt hår. Men alle gjorde nar af mig. Derfor barberede jeg det hele af. Jeg har truffet de forkerte valg hele mit liv. Mit tv-program siger det hele. Jeg gør nar af folk, ligesom de gjorde nar af mig, da jeg var barn. Jeg burde have været den person, jeg altid drømte om at være. Og prøve at ændre verden, i stedet for at nedgøre den. Jeg har spildt mit liv. En mand, der har truffet forkerte valg på grund af presset fra andre. Et spildt liv fuld af fortrydelse og bitterhed. Sikke et perfekt job for min Akuma. Flyv ud og giv den fortvivlede tv-vært en ny karriere, han ikke vil fortryde. Wishmaker. Jeg er Shadow Moth. Lod verden, der ikke realiserer dine barndomsdrømme. Fra nu af vil alle de personer, du rører, ikke kunne slippe fra at blive den, de drømte om, da de var børn. Og når du rører Ladybug og Cat Noir, vil deres masker falde, mens deres barndomsdrømme forråder dem. For nu af skal jeg kun være den, jeg vil være. Og takket være mig vil alle omsider kunne gøre det, de altid har ønsket sig. Udlev din barnedrøm. Da jeg var barn, ville jeg være julemand. Mit drøm er gået i opfyldelse. Glædelig jul alle sammen. Ho, ho, ho. Jeg har altid drømt om at gøre folk glade, selv når det ikke er jul. Hey, jeg vil med dit look. Rock and roll. Udlev din barnedrøm. Endelig kan jeg udleve min barnedrøm. Sej nok. Hey! Hej, min dreng. Far? Jacket Stone? Glædelig jul alle sammen! Det er meget ikke? Jeg forvandler jer til mus. Gem dig om bag det træ. Bliv herinde, Marinette. Nå, robot, hvor er den mus, du lovede? Jeg er nødt til at beskytte Luca. Hurtigt, Tiki. Pletter på! Her er du i sikkerhed. Tak, Ladybug. Marinette? Marinette? Hjælp mig! Jeg kan ikke svømme! Hold ud, far! Jeg kommer! Jeg har altid drømt om at være Gruppershotek. Ja, men vi lever ikke i et videospil. Udsletter af drømme. Han forveksler drømme med virkelighed. Udlev din barnedrøm. Udlev din barnedrøm. Da jeg var barn, ville jeg være både brandmand og cowboy. Jeg vidste, det var muligt. Hvorfor prøver du at stoppe mig? Jeg gør folk glade. Ja, men du gør det mod deres vilje uden tilladelse. Jeg vil have dem til at udleve deres drømme. Kalder du virkelig det der en drøm? Se! Jeg er gurk! Woohoo! Ja. Prøv det. Lad mig være jeres ønskemager. Hvis vi bliver ramt, afslører vi vores hemmelige identiteter. Hvad mener du, min kære? Da jeg var 6, ville jeg være strikkefeen. Og strikkefeen bar ikke nogen maske. Strikkefeen? Seriøst? Hvad med dig? Hvad ville du være, da du var lille? Du kan grine med mig, men du er selv for flov til at sige det. Jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg gerne ville være, da jeg var barn. Du ville sikkert gerne være tryllekunstner eller brandmand. Seriøst? Jeg ved det ikke. Du har nok bare glemt det. Hvis Wishmaker rammer en af os, får vi brug for en chance til. Viperion? Jeg tror, vi har brug for forsikringen. Du løber, jeg dækker dig.
Men far, krokodiller kan altså godt svømme. Jeg kunne ikke, da jeg var barn. Hej så, Krokodjacket. Jeg skal lige tale med din søn, hvis det er okay med dig. Rock and roll, Ladybug. Rart at se dig igen, Luca. I lige måde, Sass. Brug din kraft nu. Hvis Cat Noir og jeg bliver ramt, skal du komme tilbage til lige netop dette øjeblik. Forstået, Ladybug. Sass, slangeskæg! Ingen må kende vores hemmelige identiteter. Stol på mig. En dinobamse. Skal du redde verden med en tøjbamse? Det er en dejlig idé. Er du sikker på, at jeg ikke skal lade din barnedrøm gå i opfyldelse? Spil ikke kræfterne. Jeg havde ikke nogen. Alle børn har en drøm. Måske ikke alle. Du skal bare have din hukommelse tilbage. Bare lad mig røre dig, så vil din barnedrøm blive åbenbaret for dig. Sikke en genial idé, Wishmaker. Lad hans drøm gå i opfyldelse og vis mig Cat Noirs sande ansigt. Pas på, Cat Noir! Siger den her dinobamse jer noget? Det er en dinobamse! Udlev din barnedrøm. Herligt. Jeg drømte altid om at blive strikkefin, da jeg var barn. Marinette? Er Ladybug Adrians klassekammerat Marinette? Omsider, langt om længe! Ingen chance til. Ingen må kende vores hemmelige identiteter. Læg ting! En dinobamse? Jeg har allerede første del af løsningen. Sikke en genial idé, Wishmaker. Lad hans drømme gå i opfyldelse. Cat Noir, ned! Hey, det er en dinobamse! Udlev din barnedrøm. Da jeg var barn, ville jeg gerne være det, mine forældre gerne ville have, jeg blev. Min søn. Da jeg var barn, ville jeg gerne være med i dinobamsebanden. Så er du nøglen til at besejre Wishmaker. Beklager, Ladybug, men det er ikke det rette øjeblik endnu. Ingen chance til. Ingen må kende vores hemmelige identiteter. Jeg lover, at det ikke kommer til at ske. Lykke til! En dinobamse? Bamsen der til en mand med en rød hat. Hans barnedrøm var at blive en dinobamse. Okay. Sikke en genial idé, Wishmaker. Pas på, Cat Noir! Det er en dinobamse! Wow! Tak, dinobamse! Se der! Wishmaker har brug for et kæmpestort dinokram. Stort kram! Stort kram! Stort kram! Stort kram! Stort kram! Cat Noir, nu! Kataklysme! Ikke flere onde gerninger for dig, lille Akuma. Tid til at afunificere! Sådan! Farvel, lille sommerfugl. Miraculous Ladybug! Alec, den her magiske amulet vil minde dig om, at vores negative følelser gør os sårbare. Den skal nok hjælpe dig med at forblive positiv. Tak, Ladybug. Klør 5! Da jeg var barn, ønskede jeg bare, at folk skulle være glade. Så nu vil jeg gøre, hvad jeg hele tiden skulle have gjort. Hjælpe folk i et nyt tv-program.
Hvad med jer tre? Hvad er jeres drøm? Beklager, Alec. Men når man er superhelt, må selv ens drømme forblive hemmelige. Hej, Alec. Skal jeg filme videre? Jeg har ikke fået masken af jer endnu, Ladybug og Cat Noir. Men dagen skal nok komme, hvor jeg selv vil finde en måde at lade min drøm gå i opfyldelse på. Tak, Luca. Takket være dig blev vores hemmelige identiteter bevaret, og ingen opdagede, hvem Cat Noir og jeg virkelig er. Og, ikke engang dig, vel? Ikke engang mig. Heldigvis ramte Wishmaker aldrig dig eller Cat Noir. Pletter af! Luca, tak fordi du skjulte mig herinde. Ja, selvfølgelig, Marinette. Du ved, at du altid kan regne med mig. Vi er begge uskatte. Vi er alle uskatte. Takket være Ladybug og Cat Noir. Jeg husker måske ikke mine barnedrømme, men pyt med det. Det er tid til at fokusere på fremtiden og finde min indre musik, som Luca sagde. Plag, hvad laver du? Jeg er nysgerrig efter at høre, hvordan en Camembert-koncert lyder. Ved I hvad? Jeg har besluttet mig for at gøre det hele. Jeg vil være Ladybug, jeg vil designe tøj, smykker, møbler, rumraketter. Jeg vil være Lucas bedste ven, og jeg vil elske Adrian. Men hvordan kan du alt det på samme tid? Jeg ved ikke, hvordan endnu. Men hey, jeg kan gøre det. Velkommen til Udlev din barnedrøm. Nu skal vi lære at elske hinanden, og vi begynder med, at alle elsker sig selv. For hvordan vil du elske andre mennesker, hvis du ikke elsker dig selv? Velkommen til Udlev din barnedrøm.